Han kaldte på dig, og du var klar. Min pligt, mit valg var dit enkle svar. Du er soldat og følte, sådan er det. Du var parat, du måtte med. Gør verden til et bedre sted, og i din stemme lå et halleluja. Halleluja, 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 hver nat og hver dag, du var beredt, kunne ikke sige fra. Du kæmpede for en sag, ja det gjorde du. Du kæmpede for alle dem, der stolede på. Du fik dem med hjem, du gjorde det med et kærligt halleluja. Halleluja, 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 og styrken til at holde ved. Du følte af din beslutsomhed, men selv en stålsat vilje har sin grænse. Presset af en virkelighed, afsavn, nød og elendighed. Det er koldt og ensomt. Halleluja, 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 halleluja. Du stred igen til end of two. Styrket måske med en sjæl i bur, men også mere sårbar, ja det blev du. Du håbede på, når du kom hjem, du fik din indre ro igen, men du kæmper fortsat, hvisker halleluja, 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 tænker selv, hvad var det værd? Hvad skulle jeg så egentlig der? Du gjorde en forskel, veteran, ja det gjorde du.